Da jeg var 14 år gammel, der stak jeg af med omrejsende cirkus. Jeg bad om at blive oplært under cirkusdirektøren som til lærling, men i stedet så valgte jeg at træne mig til at være ballerina. Og det kunne jeg ikke være i. Næsten samtidig med mig, der ankom der en ung hanløve her til cirkuset. Og den skulle være en del af forestillingen, den skulle trænes til, at den kunne brøle på kommando, og publikum ville elske det. Og jeg tilbød, uden nogen form for erfaring, jeg tilbød at træne den. Så de stak mig en spand med kødlunser, og åbnede til løveburet, og sendte mig ind. Og alle kommer så på. Det var, at den her løve ville ikke brøle. Den her løve sagde ikke en lyd. Den vandrede frem og tilbage i buret, og kiggede på mig, stirrede på mig med sine små gule øjne. Men der kom ingenting. Og min stemme rystede, men jeg talte til den. Jeg opmuntrede den, og jeg nedgjorde den, og jeg bad den om at brøle. Jeg beordrede den til at brøle, og der skete ingenting. Og til sidst, i desperation og ydmygelse, for alle så på, der kastede jeg mig ned på alle fire, og kravlede den nær, og brølede. Så godt jeg kunne. Og jeg kunne høre folk fnise i baggrunden, men løven kom så tæt på, at jeg kunne mærke dens varme ånde på mit ansigt. Og så brølede den. Og cirkusfolkene og jeg var lammet af skræk, men de jublede. Og jeg kastede kød til den, og jeg skyndte mig ud. Og de andre grinede af den lille ballerina. Men fra dag af var det ham og mig. Over tid kom den tættere på. Den brølede ikke længere af advarsel, men af begejstring. Og jeg gjorde mit bedste for at svare. Jeg ville gerne lære at svare. Så jeg fik trænet min stemme, mine lunger og mit mellemgulv. Og langsomt så lærte jeg faktisk at brøle. Og vi kom så nær hinanden, at den til sidst ville lægge sit hoved i mit skød og slikke kødsaften af mine fingre. Og mine knæ ville stadig ryste, men jeg strøg den over hovedet, og den knurrede kærligt. Løven blev en del af forestillingen. Jeg fik den aldrig til at knurre på kommando. Nej, ikke til at brøle på kommando. Men den brølede af sig selv til showet, og publikum elskede den. Publikum sad også lammet af skræk, men jublede. Og det betød jo, at folk sagde til mig, at nu kunne jeg vende tilbage til at blive ballerina. Og det var jo det, jeg var flygtet fra. Det var det, jeg ikke ville. Det var det, jeg ikke kunne være i, for det var ubærligt. Og løven, den var vokset op. Den havde groet en manke. Og jeg besluttede mig for, eller det blev tydeligt for mig, at jeg måtte følge med. Så jeg skiftede mit navn. Jeg skiftede mit hår, mit pronomen. Jeg tog en ny rolle med et nyt kostume. Og når jeg træder ind i managen i dag, så klapper publikum højere, end de gjorde før. Og der er bumstille, når jeg taler. Og cirkusfolkene kommer ikke længere for at belære mig, de kommer for at bede mig om råd. Jeg er ikke længere op på en tynd line langt over managen, med fare for at falde meget dybt. I stedet så står jeg her. Jeg står her i centrum af showet, og styrer det hele, og kastrerer det hele. Så jeg lever nu som den cirkusdirektør, jeg altid gerne vil være. Men i virkeligheden,
så er jeg løven. Og publikum sidder lammet af skræk, men jubler. For de kan mærke, at jeg har lært at brøle.